I fald, at Rusland vælger at invadere Ukraine, så vil vi slå tilbage, resolut og meget skarpt. Og ja, det vil indbefatte danske tropper og danske fartøjer. Den måde, jeg er godt klar over, at Rusland jo allerede er i Ukraine og Polen. Det skyldes noget... jeg er ikke helt klar over, hvad det egentlig skyldes. Det er jo på ingen måde optimalt, at Rusland allerede er i Tyskland, Polen, Aserbajdsjan og alle de der lande. Men nu tror jeg også, at russerne har forstået, at vi faktisk mener det meget alvorligt. Jeg vil godt have lov til at pointere, at vi gør jo simpelthen... Garantier det må jeg jo så bare konstatere svære at give. Det ved jeg simpelthen ikke. Og det er på ingen måde optimalt. Men det er jo her, jeg er nødt til at fastholde ved. Telefonen ringer. Det var ikke så godt. Undskyld, den er simpelthen til det taget. Hallo? Lad os nu bare være ærlige. Brugte vi overhovedet Bornholm til noget? Hvad? Vil det ikke være mere nyttigt, i stedet for at vandre hjem og krølle bølleis, at vi bare havde en ø, hvor man kunne deponere atomaffald og systemkritikere? Og svaret er, jo, det vil det.